Hej og velkommen til den her video. Det der skal jeg ikke lige se. Det her tutorial på hvordan I tager skærmbilleder, hvis I har et Windows keyboard, eller bare for at gøre det for jeres skærm, hvis I har Windows. Det er egentlig meget simpelt begge ting. Det er overhovedet ikke svært nogen af dem. Faktisk på ingen måde svært. Det eneste I gør, det, hvis I gør det for tastatur, så lyt efter her. For der er kun to steps. Det er tryk Windows og print screen knappen ned på samme tid. Så burde lige blink i skærm. Og så kan I gå op i papir, crow, billeder, og så burde I have skærmbilleder hele jeres skærm. I kan også gøre, hvis I ikke vil have hele jeres skærm, så kan I vælge at bruge noget, der hedder snipping tool. Skrådstræk klippe værktøj. Det, som I gør for at finde det frem, det er, I går hele vejen ned, trykker på Windows tilbehør, klippeværktøj, og så er jeg bare sæt den til, at den skal være hernede. Så når jeg har gjort det, klikker I på den, trykker I på tilstand, nu vil vi gerne tage et selv. Så gør I bare det her. Tegner, hvor I vil have. Så tager jeg rundt om Streamlabs og OBS'er. Jeg er ikke særlig god til at tegne. Kommer det ud sådan her. I kan også tegne med det. Bla bla bla. Det der skal ikke gemmes. Men I kan også vælge at trykke på tilstand igen. Og vælge ret det der, som jeg ikke vil nå at udtale. Så hvis I vil tage et billede af jeres gameplay, for eksempel. Så kan I bare gøre det her. Hvis I vil det. Så har jeg taget et billede her. Nu kan vi trykke her. Brug en rød pen. Skrive en anden sej baggrund. Det er sgu lidt svært at skrive med. Men det er nemlig meget nemt. Bare de to ting, som vi skal. Nu gør vi det lige igen. Tilstand der. Tager vi et billede af GTA. Går I sådan der. Bum, så er det her. Og når I er færdige med det hele, I kan tage op og ned. Trykker I bare på filer og gem som. Og så kan I få her. Fint navn, det der. Og så kan I bare, ja, lige hvad den skal være som. Men ja, det er egentlig meget simpelt. Så det var egentlig bare det. Håber I kunne lide videoen. Hej hej.